Den ene træningssti ved Fuglesangcentret består først af nogle stubbe. Du går fra stub til stub, mens du holder et tov. Tovet fører selvfølgelig hele banen rundt. Du kommer også til steder, hvor du går på et tov, mens du holder i tovet og balancerer henover. Der er en bro, en stolpe, bro. Og et vandret net, cirka 2,5 meter, ned på alle fire og kravle henover. Og ellers fra stolpe til banen er slut.